dage. Jeg vil nu lave et bevis for de tre trigonometriske formler, som man kan bruge i retvinklede trekanter. Ja, og for lige at ridse op, hvad de formler de siger, så siger de jo, at hvis vi har en retvinklet trekant som den her, ikke? Hvor vinkel C den er ret, og vi har to andre vinkler, store A og store B, og kateterne, lille A og lille B, samt hypotenusen, lille C. Så gælder der, at sinus til store A er lige med lille A divideret med lille C. Sagt på en anden måde, sinus til vinklen her er lige med modstående katete divideret med hypotenusen. Så gælder der også, at cosinus til store A er lige med lille B divideret med lille C, altså cosinus til vinklen er lige med hosliggende katete over hypotenusen. Og sidst, men ikke mindst, jamen, så gælder der, at tangens til vinklen her er lige med modstående katete divideret med hosliggende katete, det som står der. Ja. Og det vil jeg nu bevise. Så, bevis. Det vi skal bruge til det bevis her, det er en enhedsvinkel. Og den tegner jeg her efter bedste evne. Det er jo en cirkel, som har centrum i 0,0 i koordinatsystemet, og så har den radius 1. Så det kommer her. Ja, det er sådan nogenlunde. Godt. Så tager jeg den her trekant, vi har herovre, og så flytter jeg den ind i en cirkel og placerer vinkel A her op ad begyndelsespunktet rykker. Så den kommer også til at ligge her. Jeg skal lige have en rød tusch. Sådan der. Nu er den tegnet lidt større, så er det nemmere at se. Så det vil sige, at det var altså den her vinkel er ret, og den hedder jo C. Og så er der den her vinkel op, den hedder B. Og så har vi vinkel A herinde. Og den her side, den hedder lille B. Den her hedder lille A. Og den her, den hedder stadigvæk lille C. Sådan der. Så er det sgu gjort. Alright, hvad sker der så nu? Jo, der sker jo det, at hypotenusen her, den skærer cirkelperiferien i et punkt. Det er også det, vi kunne kalde for retningspunktet til vinkel A. Så det kalder jeg lige sådan R, altså A her. Hvis vi nu tegner en lodret streg ned fra R, og så ned til hvad er det, x-aksen her, så får vi... Så får vi sgu dannet en ny trekant, og den her trekant, den har jo en ret vinkel der, fordi den er lodret, og x-aksen, den er vandret, så det giver en ret vinkel. Så hvad betyder det så? Jo, det betyder, at den nye trekant her, den må nødvendigvis være ensvinklet med den store trekant. Fordi vi kan se, at vinkel A, jamen, den indgår jo begge to, og begge trekanter har en vinkel, som er ret, og i og med, at vinkelsummen i begge trekanter selvfølgelig er 180 grader, så må den der altså også være lige med den deroppe. Så de to trekanter er ensvinklede. Hvad betyder så det? Jo, det betyder jo, at forholdet mellem siderne er ens. Så forholdet mellem den side og den side er det samme som forholdet mellem den side og den side, og igen det samme som forholdet mellem den side og den side. Ja, så det skal vi bruge lige om lidt. Men først skal vi lige sådan... har fundet ud af, hvad er det nu, sidelængderne i den lille trekant her, de er. Og vi kan jo starte med hypotenusen i den lille trekant. Og den går jo fra centrum af cirklen ud til cirkelperiferien. Og nu hvor det er en enhedscirkel, så gælder det altså, at så er den selvfølgelig en. Jeg tror lige, jeg tager den her trekant her, så tegner den lige herude, sådan at vi ikke blander for meget rundt i det. Sådan der, der og... Godt. Så det var vinkel A. Og den her, jamen det er den længde der, den er altså 1.
Hvad så med de andre? Jo, den her længde her, jamen det svarer jo faktisk til x-koordinaten til retningspunktet. Og den er jo defineret til at være cosinus til vinkel A. Så det vil sige, at det må altså være cosinus til vinkel A her. Og hvad med den anden sidste katete her? Jo, det er jo faktisk svaren til y-koordinaten til retningspunktet. Og den har vi jo defineret til at være sinus til vinkel A. Sådan der. Fedt nok. Okay, så kan vi begynde at skrive forholdet op mellem de to trekanter her. Så hvis vi nu starter med at kigge på den her side her. Der. Den havde jo længden sinus til store A. Og hvis vi så dividerer den med den tilsvarende katete i den store trekant, så må det jo altså være det samme, som hvis vi tager hypotenusen i den lille trekant og dividerer med den hypotenusen i den store trekant. Så det kan vi gøre. Den hypotenusen i den lille trekant, der var 1, og hypotenusen i den store trekant, den var lille c. Sådan der. Nå, nu prøver vi lige at gange med lille a på begge sider af lighedstegnet, og se hvad der så sker. Så forsvinder den jo her, ikke? Og så herover der kommer til at stå 1 gange a. Det var bare a. Og det er blevet med c. Yes, det var godt, fordi det var lige præcis den første sætning. Skønt! Nå, okay, lad os lige tage den næste også. Fordi vi kan jo også kigge på forholdet mellem den side der og den side der. Og det skriver vi lige op her. Den side var cosinus til a. Og hvis vi så dividerer det med tilsvarende katete i den store trekant, jamen så må det jo igen være det samme som at tage hypotenusen i den lille trekant der, og dividere med hypotenusen i den store trekant. Så ledes. Og ligesom vi før omformede den til den her, så kan vi jo også lige omforme den her ved at gange med b på begge sider af lighedstegnet. Cosinus til enkelt a, lige med b over c. Ja, yeah. Så fik vi også bevist den der. Så nu mangler vi sådan set bare den sidste her. Så hvor fanden er der plads til det? Det kan jeg måske gøre. Det kan jeg godt gøre herover. Okay, vi har jo defineret tangent til en vinkel til at være lig med sinus til vinkelen divideret med cosinus til vinkelen. Så det vil sige, at der gælder i hvert fald, at tangent til vinkel A, det må være lig med sinus til A divideret med cosinus til A. Det er jo sådan lidt defineret, ikke? Nå. I stedet for sinus til vinkel A, der kan vi jo sætte lille a over lille c ind. Så det prøver vi lige at gøre. Sådan der. Nu bliver det altså lidt småt, det må I skulle undskylde. Og i stedet for cosinus til vinkel A, så kan vi sætte lille b over lille c ind. Sådan der. Og for ikke at være i tvivl om sådan hvilket hierarki de her brøkstreger har, så kører vi en parentes. Alright. Nu har vi altså en brøk, som er divideret med en anden brøk. Og hvordan fanden er nu, man gør det? Jo, man ganger jo med den omvendte brøk. Så det vil sige, det er altså det samme som at sige lille a over c gange med, nu vender vi brøken om, lad os stå sådan her, lille c over b. Og når vi ganger det her sammen, to brygger, der ganger sammen, så ganger vi tæller med tæller, nævner med nævner. Så der kommer til at stå AC divideret med BC. Så kan vi forkorte med C, og så kommer der til at stå A over B. Og det kan man vist godt sådan lige ane nede i hjørnet her. Yes! Nå, nu er vi helt færdige nemlig, for nu står der her, tangens til A er lige med lille a over lille b. Så må jeg læse mig stå i sætningen. Tak for det.